Eventyrenes plan er sat i værks. Flynn han står på Miranthas kontor, forklædt som Mirantha, mens vagterne banker på døren udenfor. Imens står de andre eventyrer i en hemmelig gang bag Miranthas kontor og diskuterer, hvad de skal gøre med Mirantha. Og ikke nok med det, de skal også finde en vej ud. Vil alle brikkerne falde på plads, eller vil eventyrene blive opdaget? Her, når turen går til en Cormay. Men du kan putte ned i din taske. Kan vi ikke, er der ikke, var der ikke kasser i den her, i det her rum? Jo, det er selvfølgelig også en mulighed. Kan vi ikke? Men er det ikke nemmere, hvis hun er ligesom i den der magiske sæk, og så er hun væk? Så bærer vi ikke på hende som sådan? Nej, ikke som sådan. Altså, I kan godt prøve. Ja. Skal hun være helt? Men jeg tænker, at det bliver en længerevarende procedure, hvis I bare skal stoppe hende ned så hurtigt som muligt, uden at det skal tage lang tid. Ja, men er det meningen, at jeg skal beholde hende i live, mener jeg? Men hun er død, ikke sandt? Er hun ikke død? Kigger jeg rundt. Jeg løber forbi. Hvad gør I? Gør du løber tilbage, eller hvad? Nej, vi har jo... Maskinen. Nej, jeg sagde, jeg løber lige forbi hende, så jeg så ikke, om hun var død. Nå, okay. Det er mere... Det med jeres moral plejer måske at undgå det. Det er derfor, jeg spørger. Ah, selvfølgelig. Ja, ja. Jo. Skal jeg lige gå tilbage og tjekke, om så vi er sikre på, at hun er død? Altså, så vidt jeg så var det Nimue, der skød hende med pile, ja. som var det sidste. Der, altså, jeg er ret sikker på, at jeg slog hende ihjel, men vi kan okay, godt lige tjekke. Men det er, skal vi så bare have det med, så hun ikke bliver fundet, at det der, vi er? Ja, korrekt. Okay. Så er det lidt uheldigt, at hun bliver fundet, hvis det er, at Flynn ligner hende? Så bliver Imber. Det jo lidt mystisk. Imber, kom. Og så pifter Tulle, så kommer Imber sådan ding, løbende. Løfter Mirantha op. Imber ser rimelig stærk ud. Så du sender Imber tilbage efter dem. De er jo et helt andet sted end Mirantha lige nu. Ja. Nå, men Imber var jo bagved. Ja, men han er også kommet. Midt i at stå og snakke, han er jo kommet hen til jer, ikke? Nå, men har Mad ikke trukket Mirantha med os afsted? Jeg tror, Mad havde fat i Mirantha. Mad fat i. Nå, okay, ja. Det kunne jeg så ikke. Ja, huske. Hun havde... Så et minut efter I kommer ind i rummet, så kommer Mad slæbende med Mirantha. Okay, fair nok. Mangler sådan cirka en arm. Ej, jeg ved ikke, om hun er styrt. Jeg kunne finde på at bare kommentere sådan noget for sådan en småsnakke, men jeg tror ikke, hun er sådan en småsnakke. Hun bare er det så et spørgsmål, om Mad har angrebet Mirantha? Det kan jo faktisk kan være ret væsentligt. Altså, Mad kunne finde på bare æde hende. Det er vel ikke første gang, hun har gjort det. Skal vi sige 50-50? Hun har da ikke spist mennesker og den slags? Hun har kun spist... Ja, hun spiser mest med andre mærkelige ting. Ja. Det er rigtigt. Hun har bare båret hende. Okay, så Mad kommer så slæbende med Mirantha ind i rummet. Ja, så løfter Mirantha op og forsøger at stoppe hende ned i den her bag af foam, okay. Som er åbnet op. Sådan bare moser ja. Ind dernede. Og du står og holder posen, eller hvad? Jeg står og holder, jeg holder back of holding. Du lægger mærke til, at du står og holder posen, og Imber prøver at stoppe ned, men jeg så stadig trækker vejret. Er hun ikke blevet, skudt? Så hun er ikke død? Hun trækker stadig vejret? Mm-hmm. Så har vi det pludselig moralsk dilemma, ja. Hun er stadigvæk i live, så jeg tænker, at vi kan... Ja, det er jo et spørgsmål. Det er det ikke. Vi bliver nødt til lige at stabilisere hende, og så må vi tage hende med et andet sted hen og muligvis tale med hende. Det må jeg ikke. Skal ikke gøre det. Altså, jo, jeg har ikke lyst til at gøre det, fordi jeg dræber kun folk på afstand. Jeg kan ikke lide det, der er set med øjnene. Vi kan da ikke dræbe hende, hvis hun stadig er i live. Hun er jo fuldstændig ukampdygtig. Hun var også i live før, da jeg dræbte hende. Ja, men det var i kampen med sæde. Det er noget andet.
Hvordan er akustisk lyden i det her sted, vi har stået i, bare ekkoer det gennem grunden, hvis du snakker? Ej, det er ikke sådan, det ekkoer gennem. Det runger en lille smule, men der, fordi I står i det rum her, hvor der faktisk er nogle kasser og sådan noget, så det tager lidt... Det er ikke som at stå i sådan en kirkesal. Der er heller ikke så højt til loftet og sådan noget. Det lader ikke til, det noget, der runger gennem hele byen. Men Tulme, vi kan ikke tage hende med i levende live, så sætter vi Flints liv i fare. Hun er en tyran. Tulming giver sig selv stød, og så begynder han at stabilisere, mens han siger det her, fordi han ved ikke, om hun dør, og så siger han, prøv at høre, vi kan træffe den beslutning på et senere tidspunkt. Hvis vi dræber hende nu, så dræber vi et ukomdygtigt... Så dræber vi en tyran, der har prøvet at slå os ihjel, og som har slået adskillige mennesker ihjel allerede i denne her by. Det er korrekt. Men den beslutning kan vi træffe senere. Jeg tænker, hvis hun har mulige oplysninger, som vi kan bruge, så kan vi udspørge hende om det også. Hvad så med Flynn? Hvad så med ham? Jamen, han har jo allerede en plan i gang. Vi har jo ikke, jeg har jo ikke tænkt mig... Hvis der er nogen, der ser den her Myantha, samtidig med, at Flynn ligner Myantha et andet sted, så sætter vi hans liv i fare. Jamen, vi løslader vel ikke Myantha her? Nej, men de kan da se hende. Hvordan vil du få hende ud herfra, uden der er nogen, der ser hende? Det er spørgsmålet. Men jeg har jo forskellige remedier, der måske kan hjælpe. Så skal du... døvende, som hverken kan sige eller gøre noget som helst. Præcis, Tulmin. Det kan vi godt klare, hvis jeg... Og ja, Tulmin, han som sagt, mens han tager, lader sig stabiliseret. Så rulle lige et medicine. Ja, det var det, jeg... Nå, du har rullet. Men altså, du kan faktisk... Du prøver sådan at stabilisere... Hun virker faktisk... Altså, du prøver lige at tage pulsen. Hun virker faktisk stabil allerede. Okay. Jeg vil tro... at der går noget tid, før hun simpelthen bare vågner op af sig selv. Formentlig en hel del timer. Så vi skal simpelthen bare have hende med i den her tilstand. Og så kan vi jo tale med hende, når hun vågner. Men du kan forstå, hvis hun vågner og råber efter hjælp, så er vi alle sammen fucked. Ja, korrekt. Det skal ikke ske. Vi tog hen for at slå hende ihjel. Ja, det gjorde vi. Ja. Det gjorde vi. Og nu vil du ikke slå hende ihjel. Jamen, det er en lidt anden sag. Jeg kan godt forstå, at du ikke synes, at det er... jeg kan godt forstå, at du synes, at det er usportsligt. Der er noget moralsk kvababelse her. Men det her, det er en person, som har slået rigtig mange mennesker ihjel. Det vi kan gøre nu, det er, at hun kan få en ærlig retssag og blive hængt. Med mindre, at Flaming Fist og alle mulige træder i vejen. Og så lever hun stadigvæk, og så kan hun fortsætte, som hun hele tiden har gjort. Jamen, det er jeg så enig i, at der kan være... Vi har sådan ikke længere tid at diskutere i det her, fordi vi skal skynde os. Hvis I brænder for den her sag, så må jeg jo simpelthen bare give efter, som man siger. Dommen er faldet. Men jeg vil hverken træffe den beslutning eller være bødlen, så jeg... Gå videre. Nu skal man så ikke gøre det. Jeg gør det. Jeg har en bedre idé. Lige sådan lige. Jeg fremmaner min Fae Spirit Valiant. Mm-hmm. Og så beder jeg ham om at gøre det. Så jeg du får godt, din bror til at gøre det for dig? Jeg får hans ånd til at gøre det for mig. Ja. Han er i stand til at tage den slags beslutninger. Så er der ikke nogen af os, der får blod på hænderne på den måde. Jeg har da ikke været imod det. Nej, men jeg er med på, at vi er lidt i en moralsk gråzone her. Jeg tror også, vi har etableret Masakines moral i den her kampagne. Sådan stille og roligt og slidtet. Ja. Men vil du... Jeg har aldrig sagt, at jeg er god eller lovfuld. Det har jeg aldrig sagt. Masakine har ikke problemer med at gøre det. Tulmin er for klog til, at den der sådan stilling, du siger nu, giver mening. men det er fint. Så du får Valjan frem. Og hvad gør han, siger du? Jeg beder ham om, at slå hende blidt ihjel. Som man gør. Hælling hører softly, hvordan er det? Hvad beder du ham om at gøre? Han har kun lidt svært, ikke? Ja. Hvis hun ligger på gulvet,
Så stik sværet i hende. Ja, meget langsomt, sådan saving private. Ja, det er, så vi er helt sikre på den blide måde at gøre. Ja, hun er bevidstløs nu, ikke? Ja, så hun ligger helt, hun ligger bevidstløs på gulvet. Rører sig ikke. Valian går hen til hende. Og stikker stille og roligt sværet i hjertet på hende. Nej. Og hun laver sådan en gisp, og så stopper hun med at trække vejret. Og med det ruller vi tilbage til Flynn. Nice. Der er lige gået lidt yderligere et par minutter, og du har ligesom fået gjort det helt klar, og så siger du vil simpelthen fjerne låsen fra døren, eller hvad? Eller hvad vil du gøre? Ja, det kan jeg lige prøve, om jeg kan måske kaste en jeg har en lille healing potion til revisoren. Yes. Så jeg sætter mig ned over igen, sådan lidt. Ligesom lidt på ligesom at prøve at styre som hende, og så prøver jeg at hælde en healing potion i munden på. Okay. Og han så er du. Gudskelov. Hvor er de henne? De døde? Ja, og du, de døde, du klarede det. Ja, og du kæmpede godt. Det er min mor, du skal have en lønforhøjelse. Og hun sagde, ja, jeg bunkede dem derovre. Jeg skal nok tage mig af det. Okay. Er du okay? Kan du stadigvæk? Okay, hun rækker et finger op. Ja, okay. Jamen, ja. Hvad er dit navn? Hvad siger de? Hvad er dit navn? Kan du ikke huske mit navn? Nej, jeg er sikker, om du slår hovedet. Hvad dato har vi i dag? Ej, så vil jeg hellere sige mit navn. Amadeus. Godt nok. Du er fin nok. Og godt med gikastet. Det var, og hun fejlede så igen. Kan du få den der dør til at være åben? Ja. Nå ja, der blev kastet magi på den, tror jeg. Og så sætter om kastet magi, og arcane lock forsvinder, og sammen hører du sådan et råd, 3, 2, 1, og så vælter der bare 7 Flemming Fiskvagter gennem døren, og falder, altså de forreste ligesom falder på gulvet, fordi lige pludselig er den her dør, altså meget, meget blød i forhold til, at de har stået banket på den i 5 minutter, ikke? De vælter sådan lidt, og sådan rejser sig op. Og så svært. Hvad sker der? Hvor? Ja, der sker det, I ikke gør jeres arbejde. Men der var... Hvordan lukkede I dem ind? Men de blev lukket... Altså, de fik lov at komme ind af din sekretær. Du kendte dem, altså vi... Du... Ja. Hvad skete der? Ja, de fik jo lukket... De var inde, og... De mente, de kendte mig, og sådan, jeg synes ikke, jeg kendte dem, men så fik de lukket døren. Ja. Og det var så heldigt, at de ikke var stærkere, end at vi kunne overkomme dem. Men det... Og jeg kiggede ned sådan... nu skal jeg jo... Må jeg jo finde nogle nye vagter. Og de... Hvad var det? Hvad var den spil, du havde brugt til at... Seeming, ikke? Til at for dig selv? Nej, det er Disguise Self. Er det bare Disguise Self? Nå, okay. Ja, fordi den gør det samme. Men Disguise Self. Ja. Fordi jeg kaster den oveni. Okay, fint. Lad os bare lige se. Fordi de kigger sådan lidt, fordi de kan godt høre, at din stemme er lidt, altså lidt anderledes og sådan noget. Ja, det samme. Så jeg tror altså lige... hvad er det? Det er Intelligence? Ja, mod DC. Ja, mod din DC. DC 7, okay. Altså de flere af dem, de er sådan men den ene der står, han ser sådan lidt klogere ud end de andre. Han står sådan, er der da et eller andet galt her? Hvad sker der med din stemme? Jeg slog mig i forbindelse med kampen, altså den kamp, hvor I ikke bare har til at hjælpe. Og nu er I til ingen hjælp. Kan I ikke gå ud og finde min dør? Altså, gør et eller andet, der skal hjælpe. Ja. Du må gerne lige lave et deception. Ja. Let's go. Kom så. Big money. Let's go.
Det er det gode rulle. Du kan se, du kan lige se øjnene, han er lige sådan, der er lige et sekund, hvor han er lidt sådan, men så alligevel, så Sold. Ja. Ja, okay. Hvad med, lad os fjerne linen. Nej. Jeg tager mig af det. I smutter bare. Hvis I ikke udfinder en dør, det er rigeligt. Jeg har nogen, jeg skal snakke med. Ja, men altså, vi er nødt til lige at efterlade nogen her, hvis der nu kommer flere angreb. Altså, vi er nødt til at beskytte dig, borgmester. Det har I ikke lykkes for indtil nu. Men jo, I må gerne lade to vagter blive. Jeg tilkalder ny forstærkning, der kan stå for min personlige beskyttelse. Vi stiller to vagter ud foran døren, og vi lukker ingen ind. Godt. Og så finder vi... Og du er sikker på, at vi ikke skal fjerne linene, inden de begynder at lugte? Det er fint. Det skal jeg nok klare. Ja, det er fint. Okay. Ja, så der er to, der ligesom går ud af døren og stiller sig lige ud foran, og de resten går ud. Ja. Så vender jeg mod hvad hedder det, revisoren. Ja. Jeg har nogle andre kontakter i forhold til beskyttelse. Ja, det ved jeg. Ja. Og så vender jeg mig sådan rundt og sådan tager sådan op og sådan snakker det til mig selv, som om jeg lige roder med et eller andet i min sådan påklædning, og så kaster jeg sending til gruppen. Mm-hmm. Så ind i gruppen og siger, jeg er nu med Thunder. I er hyret som mine bodyguards. Kom til hovedet en gang, ikke ord. Og det, hvem sender du den til? Eller kan de alle sammen høre det? Jeg tænker, at Tullman er... The brains. Ikke personligt. Jeg sender til mad, selvfølgelig. Som så. Nej, jeg sender til Tullman. Yes, cool. Men så I står... Tullman, du har lige set et spøgelse slå Miranda ihjel. og så får du den her besked ind fra ja. Flynn. Sker meget. Og lige kan jeg bruge de sidste tre ord? Mhm. Ikke dræbe mig. Vær jer selv. Teaming. Slippe. I should have saved some words. God damn it. Lad seeming slippe, sagde du det? Ja, kald seeming slippe. Så må Tullman lave et intelligence check, om man forstår, hvad Flynn mener. Kald seeming slippe. Okay, så nu skal jeg svare. Eller skal jeg lave et intelligence check? Du må gerne lade rulle intelligence, for om du så... Altså, hvis du ruller højt, så vil jeg godt lade Flynn forklare nærmere, hvad han mener med det sidste. Tak, det er fint, der. Ej, det er sådan rimelig godt. Det, så du må gerne sætte fem ord mere på, Flynn. Okay. See... Når... Seeming... Skal... stoppe. Okay. Det forstår Tullman godt, ikke? Det forstår jeg jo. Sig når Seeming skal stoppe. Det I har jo stadigvæk Seeming på. I ligner jo stadigvæk... Vi er stadigvæk lige nu... ligner stadig de her købmænd og mm-hmm. sådan ting, ja. Ja, og det er dem, som de også har set. Så Tullman svarer til de her ting. Okay, modtaget. Stop. Øjeblikkeligt. Og da jeg modtager det, så kommer til
hovedindgangen. Inden for næste time. Nymfa er død. Slut. Så er vi over tilbage, tror jeg. Jeg tror, han har reageret voldsomt imod, at vi slår ind i hjælp. Han har fået helt gang. Ja. Og Flint bruger en action på at slippe Seeming, som er det, der holder de andre i deres form. Jeg har Disguise Self, som er sin egen separate ting. Til gengæld, din minor illusion, den var kun en minut, ikke? Var det ikke Silent Damage i virkeligheden? Sorry. Okay. Det ja. Altså, det kan vi godt det er lidt væsentligt. Jeg tænker også minor illusion virkelig nok er lidt for lille, ikke? Ja, ikke. Jo, det var minor, det var ja, sådan det. Okay, det var så snart du sagde, jeg skal nok tage med det, så er det væk. Ja. Men det skal du selvfølgelig koncentrere dig på, så ikke, men i 10 minutter, ikke? Men ja. Ja. Men vi... hvad siger du? Ja, præcis. Ja. Men Tulmin, Nimue og Masakine, I står så... I har fået den her besked. I står stadig i det rum der, med en død Mianza for jeres fødder. Nu kan hun godt være ned i din taske. Ja, det siger jeg lige. Kan vi lige kigge, om man har et eller andet, vi kan bruge? Eller et eller andet, og det samme kan vores manglende værdighed. Så kan vi lige stået her. Ja, det, jeg tror mest, det er din værdighed, fordi vi har gerne vel at slået hende ihjel rigtig længe. Men det er en god del lige at tjekke, om hun har nøgler eller papirer eller noget på sig, som er vigtigt. Ja. Så, værsgo. Ja. Så I... Gør du det, Mads og Kine? Jeg kan ikke lide at være ventet. Ja, jeg skal nok gøre det. Tak. Jeg undrer mig over den berøringsangst, til du tak, når I var meget, meget beredvillige til at dolke hende. Jeg slår ihjel på afstand. Tulmin. Ja, det er også tungt and personal, det kan jeg virkelig. Så hvis I bare havde hængt hende op på en krog helt bevidstløs, og du havde så skudt hende, så havde det været helt. Skal jeg roll investigation? Ja, roll investigation, mens de andre de står og diskuterer moral. Så diskuterer moral, mens Masakine ruller et lig. Jeg er helt med på, at det ikke var særlig fint, det vi gør her. Ja. Ja, det er en af disse ting senere, som tager af, at vores overlevelse, den trumfer det behov, selvom det er også et meget, meget vigtigt behov, at gøre rigtigt. Nå, hvad fandt du nyde af maskinen? Du finder, altså udover det, hun er på, altså hun er sådan, almindelig sådan relativ, altså sådan pæn, sådan lidt silkeagtig tøj på. Under det har hun så en læderrustning, der ser ud til at være rigtig, rigtig god, altså kvalitet også, ikke? Så har hun en rapier, en fin rapier og en fin dagger. Hun har en pengepung med guld i, med 100 guld i. Mm-hmm. Så har hun, altså faktisk ikke særlig meget mere. Hun har ikke sådan nogen... altså papirer på sig eller noget. Nej. Hun har en nøgle eller et lille nøglebund, ikke? Mm. Okay, det er nok vigtigt. Hvad med den der leder armor der skal kan du bruge den nu af, eller? Jeg tvivler på, at hun har noget der er bedre end det jeg har. Okay. Men lad os kigge på det senere. Hvis vi simpelthen bare smider hele hendes lig ned i. Ja. Så er ligesom det hele med. Så jeg har ikke lyst til at tage noget fra hende på den måde. Er det ikke bedre at tage af hende, mens hun er frisk? For sådan en rigtig mortis. Omkring en rigtig mortis, eller hvad? Man kan jo sige, sådan en sådan, back of holding, lidt som at vakuumpakke hende. Okay. Ja. Hun holder sig frisk. Okay. Ja, så bortset de ting, man kan bruge, så, som er nøglerne, så tænker jeg, at det er bedst, at hun... Ja, og våben er måske også lidt dumme at putte ned i sammen, ikke? Jeg tager guldet også, det er 100 guldet. Ja. Og du har også, havde hun et nøglebund også? Ja, hun har et nøglebund. Det tager vi også. Så nøglebund, guld, bum, så smider vi ellers ned i tasken. Ja. Så informerer dem om Flynns plan. Jeg siger, Flynn udgiver sig for at være Myanta. Det er sådan, han holder bakket væk.
det han har bedt os om, det er at møde os snart muligt ude foran hovedindgangen til rådhuset. Og i det møde, der skal vi udgive os for at være hans, hans livvagter. Hans nye livvagter som Myantha. Det vil sige, vi skal udgive os for at være Myanthas nytilkaldte livvagter. Altså, som, men er det ikke lidt mærkeligt, fordi vi er lige gået ind og set sådan her ud? Og så nej, kommer vi igen. Prøv at kigge på hinanden. Jeg peger på maskinen og på livvagter. Jeg er helt vender mig til at være eller. Nå, ja. Ja. Så, altså som os selv, skal vi være helt nye livvagter? Det er det spørgsmål. Jeg ved ikke, hvor kendt I er i området. Jeg er ikke i og for sig. Så jeg kan jo som sådan godt mødes med Flint, uden at, som de kan forstå. Jeg kommer jo også ind usynligt. Bror, det er mere med Miranda selv. Er det ikke det? Det er mere med Miranda selv, der kunne genkende os. Ja, og jeg tænker også, der er et par af hendes folk fra tidligere. Der er en anden Dragonborn også, som hans bodyguard, som også ville kunne genkende os. Hvordan kommer vi ud og så til indgangen? Det er spørgsmålet. Men jeg tænker, vi bliver først nødt til også at lægge en plan for, hvad der sker, når vi kommer ud. Fordi hvis vi, lad os sige, vi følger tunnelen her, eller vi går op ad stien der, og vi så kommer ud. Hvis vi så står på åben gade, eller iblandt Myanthas folk, så vil alting ligesom gå galt. Så jeg tænker, vi bliver nødt til at overveje vores tilgang her, hvis vi skal forsøge at komme tilbage uden at skabe for meget røre til hovedindgangen af bygningen og udgive os for at være flins. Er det ikke bare hætterne oppe til at starte med, så vi ikke sådan og snige? Det er en god start. Har I nogen måder at kunne skjule jer selv på? Altså ikke gerne en sådan almindelig talent. Jeg kan gemme mig bag en kasse. Det er også et talent af en art. Altså, jeg kan ikke alt det der magi, som de andre ikke kan. Så. Nej. Ej, jeg tror heller ikke, jeg kan noget. Jo, jeg har noget. Jeg har noget item, som gør, at jeg kan et par ting, men det er også tak for Flemming. Selvfølgelig, men ikke blev usynlig. Ja, så står vi med problemet, kan man sige. Som er, at... Men jeg er rigtig god til at klintre, hvis vi kan finde et vindue et eller andet sted. Så kan jeg komme ud. Det er så også det, men min tanke bag det her var både, at vi skal slippe ud, og hvis vi kunne komme så tæt på hovedindgangen som muligt, uden at folk var der mistanke. Altså jeg tror ikke, de der Flemming Fist-folk ville genkende os. Så hvis bare vi, hvor vi nu kommer ud fra, kommer så hurtigt af små mørke gyder hen til hoveddøren, så tror jeg godt, vi kan sige. Altså vi kan også få lavet så ordentligt håndværker, hvis vi kommer til en dør, og der er noget vagter på den side, så skal vi bare finde en stige, så vi går ud med, ligesom vi er håndværkere, og vi skal være her, vi er i gang med arbejde. Vi er blevet tilkaldt, jo. Ja. Jeg tænker, det går vi med. Og så er spørgsmålet, hvor vi skal hen. Var det den gang stige, der går op af her? Var det noget med, at Myantha, hun havde kontrol over andre bygninger her i lokalområdet? Andre organisationer? Jeg er bare virkelig nysgerrig på den gang der. Altså det er ikke engang, som er blevet bygget, så jeg er meget Mit forslag vil være det samme, men jeg tænker, at det er farligt at begive sig ned i gang til den nye udgravet ud, så hvad hvis den kollapser? Det ser ikke nyudgravet ud som sådan. Nej, det gør den ikke. Okay, nej, ikke det. Man kan bare se, at den er ikke bygget lige sammen med det andet. Den er hugget ud. Men den er også, men altså, det ligner, hvis du lige kigger efter, der er sådan sat, altså, ting op for at støtte og så videre. Se, der er ikke noget, der er ved at falde sammen. Det er bare, det er tydeligt, at det er noget, der ikke er lavet samtidig med det andet, I står i, ikke? Jeg kan sætte... Men andre kunne løbe den her vej, det må være jo en flugtvej for hende, jo. Ikke den her, det var en anden gang. Det var den dør derovre. Det er det, hvor I kom fra, der fører herhen til, hvor jeg er nu, ikke? Jo, hvis du kommer derfra her til... Ja, og så kan det være en flugtvej. Ja. Valiant, vil du gå ned ad den gang og se, hvor langt det er? Kan han kommunikere overhovedet? Ja, han taler vel... Jeg tror, han taler... Oh, han taler Sylvan, det er rigtigt. Ja. Jo. Vil du tjekke gangen og se, hvor den fører hen, og der er en far dernede? Må det ingen holder Valiant? Sådan som jeg har kastet det nu, holder han en time. Okay, fint. Men så bruger jeg concentration på ham. Ja, okay. Det er meget godt at vide. Men ja, jeg kigger. Og han begyndte nok at gå ned ad gangen. Men du kan vel ikke kommunikere telepatisk med ham, vel? Nej.
Altså, han må gå derned, og så må han komme tilbage igen. Så han begynder at gå derned, og han forsvinder ligesom rundt om et hjørne. Og der går... Jeg ved ikke, om I vil gøre noget i mellemtiden. Men ja, altså, hvordan er han, er han fysisk? Hvis der er en fælde ved et eller andet, han træder på, kan han springe den af, eller...? Jeg ved, jeg, altså, han er jo en spirit, eller, så... Ja, jamen, det er jeg forestiller mig, at han har ikke noget vægt som sådan, vel? Nej. Altså, han kan jo, altså, hans våben er jo fysisk nok, han kan skade med det, så... Okay. Som lige kunne se. Ja. Men det kan spøgelser også, og men jeg tror ikke, de trigger en fælde. Nej. Bare vi er opmærksom på det, når vi går derned. Ja, der godt kan være fælder alligevel. Ja, men så synes jeg, vi skal forsøge at følge efter. Og så kan det være, at Masakinen har du specielt skarpe øjne, eller så Imbo også forholdsvis god til at holde udkig og træde på fælder. Og så gør Imbo sådan, kigger hen på Tunmin, mens han siger det på sådan en meget mistroisk måde. Så kan han på skulderen. Ja, men Masakinen holder i hvert fald øje efter potentielle track. Ja, så, I går efter eller med det samme, eller hvad? Ja. Okay. Ja. Okay. Yeah. Så I begynder at gå ned ad gangen. Den drejer sådan lige først til venstre, og så lidt mere til venstre, og så til højre. Altså det er sådan den relativt lang. Ikke, altså ikke flere kilometer, men måske på 100 meter, sådan, som I sådan går rundt om hjørner. Rulle lidt perception eller investigation, ikke, for at kigge. Jo. Er det bare... Det er jo Masakine, ikke? Ja. Ja. Så I kommer igen... Altså, du, det ser ikke ud til, at når I går her den her, at der er nogle fælder. Så I kommer rundt med højre hjørne, og det I kommer rundt om et hjørne, så ser I ligesom Valiant kom gående tilbage. Og han siger, den gangen ender her i en anden gang, hvor der er en dør ned for en. Skal jeg gå ned og åbne døren? Hvad siger I? Skal vi gå ned og åbne døren? Ja, lad os gå ned og tjekke det ud. Ja. Skal jeg? Okay, så han begynder at gå ned for at åbne døren. Ja. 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 Vi holder os på afstand. Bare lige nu det her. Gør det forsigtigt. Lyt til døren først, om der er nogen lyde. Og hvis ikke der er, så åbne den forsigtigt. Så står du, det råber du af efter ham ned ad gangen? Ja, Martin, jeg råber af ham. Jeg prøver bare at finde ud af, altså, fordi han er gået. Ja, så går jeg efter ham, altså prøver at stoppe ham, før han åbner døren, bare sådan, Okay, så du stopper ham. Jeg tænker ikke, han er lige så klog som min rigtige bror, rent det faktisk. By the way, så er han fysisk, han er ikke... Han er fysisk. Han er ikke incorporeal, okay. han er corporeal. Yes. Så han har en fysisk krop, det er ligesom når du laver alle andre sådan zombies. Cool. Ja. Nå, men altså, så I er i den her gang, det er sådan en lang, smal gang, der er... tre døre sådan på venstre side, og så en dør nede for enden. Okay. Og han begynder ligesom at gå ned mod den for enden. Ja. Og du stopper ham? Ja, og siger, gør det forsigtigt, lyt lige på døren først. Okay. Og sig til, hvis der er, du kan høre noget. Og så hvad så gør I? Så I bliver nede i modsat ende af gangen, eller hvad? Ja. Ja, i skyggerne. Okay. Hold øje. Ja. Ja. Okay, så han går ned til døren og lytter. Og jeg tænker, du skal rulle lidt perception for ham. Ja, så skal jeg lige finde ham. Hvor hele session bare går rundt i gangen. Bay Spirit. Jeg havde da skidt ham navn. Der er han. Han har et parlig perception. Ellers er det bare ren wisdom. Ja, så må det være. Så går der lige et wisdom for ham. Så bliver det. Han kigger sådan tilbage mod og ryster på hovedet. Og sådan ser lidt spørgende på dig, om han skal åbne døren. Så han åbner døren. Og I hører en stemme. Hvad fanden? og I hører sådan flere stemme. Og så ser du en økse, der kommer flyvende mod Valian. Hvad er hans AC? Den er 15. Skal vi se, hvorfor fanden...
Hvad skal der her? Ikke nok. Hvorfor? Kom nu. Vi har fået Mjernte ned i sækken, ikke også? Mhm. Ikke bare sådan en arm, et arm, der hænger ud. Sådan en arm, hvor det er fedt. Sådan en kun hoved. Så kan jeg kalde lidt på. Ja, ja, det er sådan en sæk. Det er sådan en... Det er var der ikke, en stige op på et tidspunkt? Jo. Det var der også. Det var der også. Vi kunne godt have taget stige. Det var bare sådan en spændende gang, jo. Ja, det er rigtigt, men gik vi, var vi nede under jorden i den her gang? Ja, i nede under jorden. Ja, i nede under jorden. Nå, okay. Hvad skulle I? Jeg forstod det sådan, at vi var gået op en etage ind i det her hus. Så havde hun tjik pullet den her, hun havde hævet en bog. Så løb vi. Så skulle vi gå op. Så kan man jo komme. Nej, I løb nedad. I løb nedad, okay. Ja. Så meget nærmere. Ja. I nede under byen, ja. Hvad var det, hvad var hans AC? 15. Yes. Og hvad meget HP har han? 30. Okay, så der sidder en økse i hans brystkasse, han falder ikke til jorden. Men jeg tænker, vi skal runde noget initiative. Det lyder rigtigt. Cool. Så, vi skal lige rykke, han står helt frem ved døren, der, sådan der. Han har åbnet døren. Der sidder en økse i brystet af ham. Og så... Det er det, der sker umiddelbart, og så er det Tulmins tur. I ser det jo alle sammen. Alle jer, der kan se noget i hvert fald, ikke? Så får Tulmin lov at reagere. Ja, jeg ser den her økse flyve hen mod Valiant, sætte sig i brystkassen på, og så kigger på de andre og ruster lidt på hovedet og siger, man siger, ud af gryden tilbage i ildstedet, noget af den dur. På den igen. Og så tager han den der bideskin ind i munden, banker sig selv, brystkassen, matrixen går i gang, og så kaster han overbelastende impulser. Som haste. Mm-hmm. Og så flyver han ellers... Og det var her længere nede i gangen, ikke? Det var penge. Hvad for noget? Det var der, Valiant er her. Det er hernede, ja. Du kan godt se det, ikke? Jo, det kan jeg. Så kan jeg jo bevæge mig, så dasher jeg, tror jeg, ja, gør jeg, med min hasted action, mm-hmm. Så det er 60, 35, det er den sidste, plus 20, så det er 55, kan jeg komme hen og stå i døråbningen? Ja, hvis du har nok movement til det, ikke? Kan jeg flyve over Valiant? Det kan du godt. Der er nok. Der er sådan relativt højt til loftet, ikke? Så du kan godt lige sådan... Så flyver... tager Tulmin bare afsted og flyver 120 fod. Så har han ikke mere at give af, når han er bashed. Så står han der. Og sådan, så tager han store bærelse frem i luften, imens han flyver. Mm-hmm. Så flyver han kæmpe. Og du... det du... nu. Du kan jo så, nu kommer du ned, og du kan se, hvad det er. Det, der ligesom åbner op, det er, der er sådan et stort rum, hvor der er nogle borde, og hvor der sidder en del folk ved de her borde. Der sidder, det er sådan lidt forskelligt, og det er sådan lidt blandet folk, men altså, de alle sammen ser sådan relativt sådan, de er sådan lidt thugs-agtige. De har nogle svær og nogle økser og sådan noget, ikke? Og så ser du... Længst væk i rummet, sådan over for, der sidder på en stol, sådan lidt for sig selv foran en dør, ser du en meget, meget stor Dragonborn. Som du... Jeg ved ikke, har du set ham før? Det tror jeg ikke. Vi har snakket om ham, men du har ikke set ham før. Men der sidder i hvert fald en stor Dragonborn, som lidt ligner en mandlig udgave af den, I lige har slået ihjel. Det andet rum, bare lidt større. Okay. Yes. Og det er din tur. Tulmin trækker på skuldrene og siger, nå, bare kom an. Så pifter han. Tulmin tæller, inklusiv den Dragonborn, tænder han 11 personer. Fuck. 80, 11 personer, hold op. Og så beder han Imber om at komme spurtende efter sig. Mm-hmm. Så bonus action beordrer han til at dash, og det er Tulmins tur. Yes. Cool. Så er vi hos Masakin. Ja. Ja. Det var godt.
Nå, men så må vi hellere se, hvad der sker. Hvad er det, det her nu? Måske løber lige imod, hvor det er, om der er. Prøv at kigge på dash. Stemmer vi lidt. Ups. Det er et der. Hold da op. Er det smart, at vi gør det her, drej? lige inden man skal gå videre, så bruger jeg faktisk... jeg bruger bonusaktion på det, ja. Jeg holder lidt min stand, der bruger en action på at disengage. Eller ikke disengage, at dodge, ja, præcis. Jeg holder lige stilling der. Jeg stopper. Ja. Og så er vi hos Mad. Mad kan ikke se en skid på af, men hun løber og tager et skridt fremad. Ja, hun kan ligesom høre, hvad der sker, ikke? Og så når hun kommer rundt der, så burde hun, kan hun se lyset nede for enden af gangen, ikke? Ja, det gør. Så 3, 4, 5, 6, 7, 8, det er mini movement speed. Så vil hun gerne bonus action dashe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og så er vi i maskinen, så hun dasher med sin action også. Så det er så 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, så skal hun stå i den tunnel, så det kan hun ikke rigtig gøre. Flyver du oppe i tunnelen, eller står på jorden? Hvis jeg er i døråbningen, så tænker jeg, at jeg er nødt til at stå. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan flyve ind i døråbningen. Ja, du stillede dig i døråbningen, ja. Ja, den der står jeg lige bagved jer. Mhm. Eller hun står lige bagved jer. Yes. Det er det, hun gør. Cool. Så er det nogle af dem. Der er nogle af dem, der lige er lidt mere vakse end de andre. Så der kommer en, der rejser sig op. Løber over mod... Der kommer en mere der. De her, de rejser sig op, men de når så ikke, de kommer sådan, går lidt fremad, men kommer ikke helt over. Så Tulmin, de to, der rejser sig op, trækker en scimitar hver. Eller en scimitar og en dagger. De har begge to en scimitar dagger, sådan dual wielding, ikke? Og så hakker de ellers ud efter dem. Sådan, hvad laver I? Har I noget at gøre her? så lad os se. Okay, så der det er sådan lidt. Hvad er din AC er? 22 lige nu. Okay. Så de går helt amok. Og det praller bare af på dig. Så er der lige en dagger, der lige kommer ind. Og får fat i dig. Og ser ud til, at den skal til at ramme. Ja. Jamen, ved du hvad, jeg tænker, det bliver relevant for resten. Så Tulmin, han kaster shield. Yes. Så den er lige ved at lige... Du kan se, den er lige på vej sådan i en åbning i rustningen på dig. Og så i sidste øjeblik får du lige kastet shield, og så bliver den stoppet i luften, ikke? Har I set Doom 1? Det var der, ja. Hvor de har de der sådan body armor, hvor de skal til at stikke sådan, ja. Så de fast på det samme måde, som shield ser ud, ja. Samme effekt. Det stopper sådan, bliver nødt til at trække den tilbage. Fedt. Ja. Yes, og det er deres tur. Så er det Nimue. Ja, men jeg må jo hellere løbe fremad. Op ad stigen. Ja, op ad stigen, ja. Ja, det var det. Ja. 13, 14. Nu er jeg dashet frem dertil. Kan jeg se nogen som helst? Altså, jeg vil sige, du kan godt se, men altså, det vil være meget svært at ramme. Du kan godt, du er en sindssyg bueskytte jo. Ja, men nu har jeg brugt en action på det. Nå ja, så kan du selvfølgelig ikke. Så jeg råber til Valiant. Slå på Thoxte! Og så løber han forhåbentlig hen
slår på... Så han prøver sådan at presse sig igennem forbi, ikke? Eller hvad? Ja, kan han gøre det? Ja, det kan han godt. Altså, han kan godt sådan squeeze, ikke? Det er jo bare altså double movement, ikke? Mm. Så han kan godt komme derover og stå, ikke? Ja. Okay, lige præcis. Og så slår han på ham der. Ja. Og han rammer ingenting. Det gør han ikke. Ham her er ikke, fordi han er sådan super stor armor, men han har sådan en læderrustning på, som lige... Ja, ja. Valian svær ikke lige kan hugge igennem. Ja. Ja. Det er din tur. Så det var min tur. Yes. Så er det nogle af de andre, de her banditter. Og de trækker sig, sådan stiller sig nærmere, og ja, der er nogle af dem, der lige går amok på Valiant. Hvad er hans AC? 15. Hvad? 15. Lad os se. Der, han tager først og fremmest 6 slashing damage. Ja, han sagde jeg nogensinde, hvad han tog før? Det sagde jeg ikke, vel? Nej. Han tog 12 slashing damage før. Okay. Så nu er han oppe på 18 i alt. Men det er den eneste, der lige rammer... så... Hvad kan de her ellers? Så, nogle af de andre her, de går lige lidt faktisk nogle skridt tilbage. Sådan der, og så trækker de, der er tre, der ligesom trækker nogle light crossbows. Jeg tænker faktisk, at de måske stiller sig sådan lidt over her, bag ved det her bord her, sådan lidt. Light crossbows, og skyder også efter Valiant, tænker jeg, det er ham, der lige er nemmest at komme til. Mm-hmm. 4 piercing. Ja. Og 4 piercing yderligere. Jeg står stadig. Alrighty. Så er det Mr. Dragonborn. Uh-oh. Og han brøler. Og løber herover. Og han har sådan ligesom sådan en, han har sådan en meget, meget stor, lang økse. Og tænker han, hvad gør han? Han er ikke, han er faktisk okay klog. Så jeg tænker faktisk, at, hvad står der? Ja. Jeg tror faktisk, han hugger ud efter Valiant først. Fordi han ved jo ikke, som sagt, han er en corporal, så han ved jo ikke, at han ikke er en fjende. Og han ser nemmere ud at slå ihjel. Så han tager... Han er vel en fjende. Han er en fjende. Ja, det mener, men han ved ikke, at han ikke er en primær fjende. Altså, det er så han... Ja, ja. Så han går efter Valiant, og Valiant tager 17 slashing damage. Ja, nu er han nede. Yes. Og så drejer han sig ligesom rundt og hugger ud efter Tulmin. Ui, så han kan nå ind over. For sand. Ja, han har sådan meget, meget lang. Nice. Hvad er din AC op på nu, så? 27. Så rammer han faktisk. Tak. For 20 slashing. Han hugger igen. Den rammer så ikke. Ja, har det fint. Og han har så, fordi han lige har slået en ihjel, så har han faktisk et slag mere. Og den rammer, men kun for... 10 slashing. Ja. Ja. Cool. Ja. Og det er hans tur. Så er vi tilbage hos Tulmin. Ja, så bevæger mig ind i Valiants sted nu. Ja, det kan du godt. Han ligger og han forsvinder faktisk bare, ikke? Han er poppet. Ja. Så vi kan bare fjerne ham. Opportunity attack fra ham der. Ja. Og så bevæger jeg mig herind. Flyver mig derop. Yes. Du får flyver lige en... men du har stadig... Har du stadig shield op? Nej. Så rammer han. Jamen, så bruger jeg min reaction til at catch shield igen. Ja. Som så bare indtil... Og så... Så rammer han ikke. Og så... så lige efter igen parerer eller lad det her skjold sådan aktivere min kapsel lidt så op og så... eller hans scimitar som af. Så svinger jeg slagkraftigt i Bertha's head ud, som om jeg er nemmere ved at slå på ham, jeg
barbarfyren har... Ja, han virker sådan rimelig, han virker sådan rimelig opkørt, og virker ikke til at være særlig opmærksom på forsvar. Han er bare, står bare froder for munden. Så sammen med andre ord har jeg advantage, hvis jeg angriber ham. Det har du. Så slår jeg ham med slagkraftige værter med advantage med Great Weapon Master. Mm-hmm. Yes. Første flag. Det er en 17 til at ramme. Det rammer. Sweet. Så snupper han lige en 27 bludgeoning. Yes. Men det er det, du slår om, kan du så mærke, at det er som om, du kommer ikke lige så... den tykker ikke så dybt i kødet på ham, som det plejer. Det er fair, det er fair. Og jeg skal gerne bede om lige at få lidt healing her også, så jeg tager... Altså, 6 healing. I det, jeg slår en byt. Så det er jeg bruger Arcane Jolt. Så en af de her kapsler, der flyver af slagkraft i værelse, sætter sig på Tumins bryst, og så afgiver noget Weave-væske, der lige healer ham lidt. Og plus 6. Nice. Og så, så slår jeg igen. Yes. Første slag. Andet slag også med advantage med Weapon Master mod ham er den samme. 24 til at ramme. Yep. Han tager 27 igen. Mhm. Yep. Det var så den første omgang, som jeg lige havde, så brugte jeg min bonus action på at hidkalde Ember. Der godt kan nå der, han kan se. Han brugte 30 på at stå der i døråbning. Mm-hmm. Og så kommer han bare tonsende. Så kommer sådan en lyn empowered metal nyt næve flyvende mod ham her. Ja, den står lige foran. Ja. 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 Så slår Ember mod ham med bonus action her. Lad os se, hvor er det lige skadet. Eller om han rammer. Det er 17 der rammer. Ja. Og 7 force for ham. Yes. Og det er... Det er Embers tur. Ja. Så det var det. Ja, det var det. Ja. Done. Så er vi hos Masakin. Ja. Eller ved du hvad? Undskyld, må jeg gøre en anden ting? Jeg tror, at Tulmin vil være klog nok til det her, og han kan godt beordre Ember, som er beordre Ember om at tage et skridt tilbage. Ja. Han har 10 fod movement, så han vil gerne tage en opportunity attack fra ham. Så kommer der lige et opportunity attack, yes. Ja. For 7 slashing. Ja, det tager vi. Fanden. Ja. Yes. Mhm. Og så er det Masakin. Ja. Masakin står og kigger på slagskampen foran sig. Kigger lidt på sig selv. Jeg bliver sgu nødt til at tage ud af sækken en Greater Health Potion. Hvad er det for at tage den? Er den action eller bonus action? Bonus. Det er bonus, ja. Så den tager jeg lige. Ej. Det er eddermame en lødermund. Det er eddermame en lødermund. Ja, det må jeg sige. Oh my god. Fire etter. Wow. Jeg er meget nervøs. Ja, jeg er bange, faktisk. Du spiller halvdelen af den. Ja. Jeg så ryster jeg. Du hører sådan flittigt gravet, der siger, lad være med at bruge consumables. Nej, jeg må ikke tage, hvor er Flint? Ja, og det får så, han hører Flint stemme, og det får hans hoved til at dreje sig, det han skal til at drikke. Så lad os ryge bare ned på kinden. Er det okay at gøre det? Er det okay at det? Er bare sådan en rigtig tynd, det er sådan en dårlig patch, jeg har fået. Ja. Det er dårligt. Ja, okay. Videre. Sådan er det. Ja, men sådan er det. Vi går i kamp. Kan jeg gå mellem her? Du kan godt presse dig forbi de to, der er. Ja, alright. Det er bare dobbelt movement, men du har rigeligt jo, kan man sige. Ja, ja, det er jeg. Vi starter bare med kokkespil, og slår dem, der står tættest på. Ja. Ej, ikke kokkespil, jeg har en anden jo. Ja, ja. Du har crazy. Men du skal lige huske, hvad du har, at du har brugt det jo. Du har brugt en af dens effekter, ikke? Det skal du lige... Ja, præcis. Fordi I ikke har fået en rest. Men det bliver en normal attack i starten, nu skal vi lige komme ind i kampen først, så det kommer her, boom. 14 rammer ikke. 14 rammer ikke? Ja, Alex, jeg ved ikke, er det fordi I ikke har det så godt, eller hvad skal der være? Ja, det må jeg være. Det er, hvor Twin har givet dig disadvantage, fordi at du... Nej, men 28 rammer, selvfølgelig. Okay, fint. Duk. Så tager vi noget damage i hvert fald. Ja. Du kan lave den der line på et tidspunkt.
Så nej, ham, 14 skade til ham. Ja, 14 skade. Ja. Det er det. Jeg har jo brugt min bonus action. Ja, det har du. Ja, så ja, ja, sådan er det. Yes. Må tage den næste gang. Mm-hmm. Nå, nej, det er bare med Pyrrhusen. Der er nogle AOE-magier her, faktisk. Ja. Men det finder jeg masser kine ud af selv. Ja. Så er det mad. Yes. Den der døråbning der, ikke? Ja. Mad kan godt flyve ind over hovedet på de her, ikke? Altså sådan, jeg trækker opportunity tags af hele showet, men jeg kan godt flyve ind over dem. Det store problem er at komme over i døråbningen, ikke? Fordi Masakine står der. Men jeg kan godt gå ind i Masakines space, jo. Er det rigtigt? Du kan squeeze dig forbi. Squeeze, og så flyve hen over, og så tager du opportunity attack fra hele rækken, ikke? Eller alle dem, du flyver forbi i hvert fald, ikke? Ja, helt selv. Så hun vil gerne mage højt, og hun vil gerne brøle og lave et Thunderlord Rage. Mm-hmm. Og så vil hun gerne sådan tonse igennem slash halvt over. 1, 2, og så ind over hovedet på ham der, og så ned i det felt hernede, ikke? Hun løber ligesom ind over. Ja, så det faktisk kun... Ja, der er så faktisk ikke nogen af dem, der får opportunity attack. Ham der, han gennemmer. Ja, ham der, ja. Ja. Fordi jeg skal... De to, de har allerede... De har, ja, ja. Og dem er du stadigvæk i kontakt med, ja. Ja, så gennem det felt, ja. Ja. Yes, så du får et ægge fra ham. Nice, og så... For 7 slashing. Det er bare smukt. Og så, så tonser hun sådan på vejen, så hun flyver basically ind i hovedet på ham Dragonborn og lander ved siden af, ikke? Ja. Og så tonser igen. Så vi har advantage, fordi han hvad hedder det? Reckless, ja. Reckless, nice. Så det er... Det er den her. Så 24 for ham. Yes, det rammer. 6 bludgeoning og 6 lightning damage. Nice. Og så skal han lave strength save mod faldet, men det kan jeg ikke forestille mig, han gør. Men vi kan godt lige rulle den bare fordi... Det tror jeg heller ikke, han falder. Det tror jeg ikke, han kan. han ser sådan rimelig stærk ud. Ja, præcis. Så hun kommer bare flyvende sådan halvt ind over de andre, sådan op sådan under loftet, sådan... Og så buff, ud igennem, og så lige ud på ham. Og så lander han siden af. Nice. Ene. Cool. Og det er mads tur. Så er vi hos, der er de to, i hvert fald, der står to foran Masakin, tænker jeg. Ja, de går efter ham. Mm. Umiddelbart. Ja, det tænker jeg. Det er ligesom dig, de har fokus på. Så der kommer nogle scimitars og... Nogle daggers. Hvad er det, din AC er? Hvad er det, 18 eller 19? 18. 18. Nej. Okay. Der var en, der ramte der. Okay. Så der kommer simpelthen 6 angreb imod dig, og et af dem rammer for 7 slashing damage. Okay. De rullede helt vildt dårligt på det. Det er også imponerende dodging, han så har lavet. Ja. Det er virkelig bare sådan open hands, parerer bare knive til højre og venstre, ikke? Der er en mere her, og en der, og de har sådan kastet knive. Og jeg tænker, ham her, den ene han kaster efter Tulmin, fordi han er ligesom ham, der er tættest på, men rammer ikke. Den anden kaster nok efter mad. Og rammer for 5 piercing. Ja. Sup. Så er vi hos Nimue. Ja. Det er stadig en lille smule bøvlet at skyde ind i det der, selvom at jeg altså, igen, er god til det. Du kan skyde, men, jeg har... men ja, der, det, ja, ja. De er bare godt dækket, ikke? Ja. Ja. Jamen, jeg gør noget andet stedet for. Mm-hmm. Jeg påkalder 2 dinosaurer. Nice. Så der kommer 2 Deinonychuser. Og jeg tænker, at... Dinonychus. Og nu ved jeg ikke, om... Jeg er igen der, hvor jeg ikke kan sætte nogen steder. Nå. Så hvis du gider at sætte en... Jeg skal se, om jeg kan finde den. Dinonychus. Jeg har væsentligt flere end dig liggende, så det er lige med at finde den rigtige. Hvor er vi henne? Der! Hvor vil du sætte den, siger du? Ja.
en der, og ja. Hvor? Og så tror jeg, vi sætter en herovre, hvor der er de der folk med yes. Crossbows. Ja. Jeg skal bare lige tjekke, og du har... Du kan godt kan du kontrollere dem? Ja, det kan du. Cool. Jeg bliver på dem selv. Ja, nice. Ja. Men så... tror jeg, at den første går på ham, der står lige foran ham. Ja. Og med et bite attack. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke kommer. Nej, og så er to claw attacks, så altså 7 rammer heller ikke. Nej. 15. På ham der rammer, ja. Ja, for at få en ny slashing. Tror jeg nok. Nu skal jeg lige se, jeg kan lige få skrevet AC. Ja, 15 rammer. Hvor meget er det? 9? Godt. Yes. 9 slashing. Ja. Og så går han på ham der. Mm-hmm. Den anden, der er det henne med et bite attack. 13 rammer det. Ja. 9 piercing. Nice. Og to claw attacks. 18 skulle ramme, 7 slashing. Yes, han falder til jorden, ham der. Okay, nice. Nice. Yes. Og det sidste rammer ikke. Men, Nej, fordi han ligger ned. Ja, det er derfor. Du, ja. Slår ud i luften. Ja. Yes. Men det var min runde. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan lave noget sjovt på en bonus action, som ikke er et spell. Formentlig ikke. Nej. Cool. Men så er det dem. Og ham her, den ene, han... Jamen, han træder ligesom over sin kammerat og går amok på den dinosaur, der lige pludselig er dukket op midt i det hele. Hvad er AC'en på den? 13. Så den tager 3 slashing damage. Ja. Den anden her løber over for at hjælpe sin kammerat. For 5 slashing. Ja. Og så har vi, 3 rundt om tulmen. Der er en, der kritter. For hele 6 skade. De her, de ser ikke så buff ud, de her gutter. Det er sådan nogle rigtige... Det er sådan prospects. Ja. Det er nok til at dræbe en almindelig commoner, ikke? Ja, ja, ja. Det kan være, at du bruger fornuft. Ja, ja, ja. Også penge ud af dem, altså. Ja, det er selvfølgelig nok til at lave con save, så det er jo det vigtigste. Ja, det er også det. Og den sidste rammer ikke. Det nice. Var vist alle dem. Og så er vi over hos... Drathis, som I kender ham som. Og hvad gør han? Han kan jo genkende en masse Keen. Så han går efter masse Keen. Tænker jeg, eller hvad kan jeg gøre? Det er før vi mødte mad. Oh my god, so long. Ja, det er virkelig lang tid siden. Gør han det? Ja, det gør han. Han går efter... Ja, jeg skal lige se, om han vil noget andet. Nej, han hugger ind over på Masakine, rammer for 17 slashing damage. Mm-hmm. Han hugger igen. Det var 18, der var din AC, ikke? Jo. Ja. For 10 slashing. Og du får en tur mere, men der rammer faktisk ikke. Det er nok meget godt. Nu skal vi se... Om jeg lige... Nå jo, han har et mere, fordi han frenzier. Fuck, det var mere! Og den rammer for 20 slashing. No. I am down, I am down. You're down, dude. Oh my god. Så han kan lugte sin søsters blod på dig, det er derfor, han går helt imod. Yeah. Det var slut på sæson 4's afsnit 31. Tak fordi I lyttede med. Vi fortsætter kampen næste gang. Naturen igen. Gå til en kåre med.